Det er maj måned, og solen den skinner, og det er hornfisketid. Så vi er på kysten på Samsø i dag for at fange hornfisk. Det er vi. Der er rigtig mange hornfisk på Samsø, så det bliver helt sikkert action-pækt. Når vi er på jagt efter hornfisk, så er det ligesom med havørred, bindefiskeri. Nogle gode lange blink, om det er gennemløbsblink eller det er fastmonteret blink. Det betyder ikke så meget. Her har jeg nogle blink, som er lavet ud af nogle gafler. Og så givet noget maling. Og ellers så kan man jo bare bruge helt almindelige, lange, fine gennemløbsblink. Eller nogle lidt kortere. Hornfisk, de elsker noget, der glimter og glitrer og går ved. Sølv, grøn, blå. De er sultne, og de tager mere eller mindre det hele. De har nogle lange næb, som kan være lidt svære at kroge, selv med skarpe kroge. Der er udviklet noget, man kalder for en silkekrog. Og i stedet for, at man så fisker med en krog for enden af sit blink, så kan man montere sådan en silkekrog her. Og den bliver så filtret ind i næbet på hornfisken. Og den er ret simpel. Altså, man kører den egentlig bare igennem springringen, og så laver man ligesom en løkke på den. Så er man klar til hornfisk. Hvis man ikke er så garvet fisker, og man er lidt nervøs for at få krog i ørerne og sådan noget, så den her er altså rimelig sikker i forhold til en rigtig skarp trækrog. Det er meget stimefisk. Og ofte kan man faktisk se, hvordan de bolder sig ude i vandet, helt over i overfladen, hvor de bunder. De er her for at formere sig. Så de svømmer tit i nogle store bunder. Der var hug. Der var hug. Ja. Ja, der var der en. Hvad var den der? Fin hornfisk. Rigtig fin. Rigtig fin. Den tog dobbelt toby. Der faldt krogen ud. Det var fint. Det var dobbelt toby. Kystvobler. Som den ikke kunne stå for. Der var der en mere. De er nogle små livlige nogen, der. Se. Ups. Udover spinnefiskeriet, så er der en anden metode, der fungerer super godt til hornfisk. Så når man har stået i et par timer, og ens arm er ved at være lidt småtræt, så kan den her metode med fordel bruges. Det er simpelthen ren skær medefiskeri med en prop. Nu har jeg altså min line her, og så min forfangsline, og så en krog for enden. Og så en sillefilet. Og der skal jeg så have skåret sådan en lille strimmel her. Jeg vil gerne have en lidt tynd strimmel, som kan ligne en lille fisk. Så den går lidt livligt ud i vandet. Sådan en her. Den har lidt mørke tykke, og så går den ud lidt tyndere, så den sådan bliver sådan lidt mere fiskeagtig derude. Så tager jeg min trækrog, kører den godt igennem skinnet, så at den fæstner.
Man kan ikke undgå helt at miste noget sildestykke en gang imellem. Men noget af det her, hvor man ligesom kan få fat i den, så er det bare at kaste ud og vente på, at der kommer en hornfisk forbi og napper den. En lille smule opmærksom på, når man kaster med det her, det er, at man ikke kaster alt for hårdt. Fordi så har det her sildestykke med at falde af. Så et lidt blødt kast ud. Er der fisk på? Godt, skat. Yay! Fint lille en. Når det er hornfisk, vi er efter, så kan vi godt lide at have noget is med. Fordi at hvis man går sådan en dag som i dag, hvor der er 20 grader og solen skinner, så går det altså hurtigt for, at sådan nogle hornfisk, de går hen og bliver skidt og dårlig. Og det vil vi helst ikke have. Så derfor så har vi egentlig bare købt sådan en flamingokasse her, som normalt viser til varmeret. Og den fylder vi op meget med helt almindelig is. Den har en størrelse, der gør, at fisken den kan bare komme i helt, og så kan vi holde den kold med det samme, når de kommer i, og så til vi kommer ind. Det er et fint lille trick. Den er lidt uhændig at gå rundt med, men til gengæld så er man sikker på, at man bevarer fisken, så den er til at spise. Tak fordi I så med. Det kan være, vi ses på kysten her rundt på Samsø, og indtil da, så kan vi kun sige knæk og bræk.